Mine damer og herrer, jeg har købt et par briller i Tion. Et par meget smukke. Det er Ray-Bans nye model. Det er du helt sikker? Det er Ray-Ban? Det er i hvert fald... Der er en ting, jeg er helt sikker på, mine damer og herrer. Det er, at det her, det er et par magiske briller. En magisk brille. Og der sker det, at når forskellige mennesker tager den her brille på, så sker der noget forskelligt med dem. De forandrer sig. De bliver til deres alter ego. Eller også er der bare en stor havefest. Det kan også ske. Hvad tror du, der sker den her gang? Jeg tror lige, jeg prøver at tage dem på. Kan vi lige få ro en gang? Er I klar? Fordi, altså, det er virkelig en vild havefest, vi snakker om her. Okay, her kommer den. Ej, jeg tror lige, vi prøver sgu lige at give Jørgen Thorup den på først. Så sker der noget rigtig mærkeligt, nu skal I se. Er I klar? Det var godt. Sikker på, at det er en god idé? Yourself.